Kom nu, zoom. Zoom på helvede. Man kan ikke se skid. Du kan ikke zoome. Dig, der er cool. Fuck, den cool. Så er der flere point. Nå! Må jeg ikke sige noget til dig? Nu vil moren ikke have den. Hvad gør du så? Ja, det er fugle, der skulle da ikke lugte. Jo. Må man da til hjælp til? Nu er den stadig. Nå, den er for Men nu er han død jo. Du skal bare lade den der hoppebold-effekt, du. op til mor. Hvordan pause, mand? Jeg ved ikke, hvordan man zoomer. Hvordan pause? Det gør du på dine knapper her. Det virker ikke. Må pause, mand. Skal jeg bare stoppe den?